Hej med dig. I dag vil jeg introducere dig til en sport, der er ved at tage verden med storm, især blandt ældre. Sporten hedder pickleball. Men hvad er pickleball? Jo, det hele startede i året 1965 på Bainbridge Island i Washington. Et par fædre ville gerne underholde deres børn om sommeren, så de opfandt et spil, der blander bordtennis, badminton og tennis. Og vupti, så var pickleball født. Spol frem til i dag, og pickleball er den hurtigst voksende sport blandt ældre i USA. Hvorfor? Fordi det egner sig til alle aldre, og så er det skånsomt for ældre mennesker. Banen er mindre end en tennisbane, og mange af slagene foregår i hoftehøjde, hvilket gør det nemmere for vores led og mere skånsomt for alle. Lad os snakke lidt om spillets grundregler. Pickleball spilles med et bat og en plastikbold med huller i. Den minder om en hockeybold. Man kan spille single eller double, og spillet kan nemt spilles på en badmintonbane, hvor man sætter nettet ned. Badmintonbanen minder meget om en standard pickleballbanes mål. Målet er simpelt, at score point ved at slå bolden over nettet og ned på modstanderens banehalvdel. Men der er et twist. Man kan kun score point, når man serverer, og man fortsætter med at serve, indtil bolden tabes, og begge har servet, hvis det er double. Ligesom de gamle badmintonregler. Okay, lige et par grundregler mere. Serven skal være underhånd og slås i hoftehøjde. Bolden skal lande inden for det diagonale servefelt, så den må ikke være for kort. Efter serven skal begge hold lade bolden hoppe en gang på deres side, før de slår den tilbage. Dette kaldes dobbelthop-reglen. Derefter er flugtninger tilladt, men der er en særlig zone kaldet køkkenet, eller ikke-flugtningszonen, hvor man ikke må slå bolden, medmindre den hopper først. Køkkenet fik sit navn, fordi mændene, som spillede, ikke måtte være i køkkenet. Haha! I tænker sikkert, hvad man skal fokusere på som nybegynder. Taktisk handler det om positionering. Prøv at holde jer nær midterlinjen og kommunikere med jeres makker, hvis I spiller double. Teknisk skal I arbejde på korte sving, hvor hele kroppen arbejder sammen. En stabil serve kan give jer en fordel. Start med at sigte efter midten af servefeltet. Når I træner, så start med at slå bolden lige til hinanden, så I får flest mulige slag. Tæl gerne, hvor mange I kan få over nettet i træk. Husk, pickleball er et sjovt spil med strategi og finesse, ikke bare kraft. Så tag den med ro, have det sjovt, og nyd det sociale samvær, der følger med denne fantastiske sport. Tak fordi I så med, og vi ses på banen.